Hej med jer, og velkommen til endnu en ugeopdatering her fra minflue.dk. Det har været en uge, der har i hvert fald i starten af ugen stået på en del laksefluer bundet på rør. Og mange af jer er faktisk ved at forberede 2022 sæsonen. Og det er rigtig, rigtig fedt, I allerede nu her har booket bestillinger ind, så jeg ligesom kan planlægge arbejdskalenderen fremadrettet. Super, mange tak for jeres bestillinger allerede til det nye år, og husk, skal du bruge nogle laksefluer, og du ved det allerede nu her, jamen så bare fang mig på Messenger eller på min mail, så finder vi ud af at stykke et godt sortiment sammen til dig. Som sagt, masser af fluer bundet i den her uge, der er gået, og så har vi haft en lille familietur til Norge. Det var lige resten af sommerferien, der skulle bruges på fornuftig vis. Så en tur derop, der er dejligt, der er flot, der er rolig natur. Og en lille smule fiskeri blev det også til. Ikke alverden, men lidt indoktrinering blev det til, så det var super, super godt. Heldigvis da, så var vi heldige med vejret, men ikke så heldige med fangsterne. Men tålmodigheden ret nok heller ikke til det hele store, men det kommer. Det glæder jeg mig til. Og en af de ting, der egentlig hører sig til i Sydnorge, når man snakker fluefiskeri, i hvert fald på kysten, det er den der flue, superfluen, som jeg lige smider et link til her nedenunder filmen. Det er en fluetype, som gør sig godt til næsten alle fisk, der går og æder småfisk. Så tag et kig der, hvis I mangler lidt inspiration til nogle kystfluer, der er bundet på rør på en nem måde. Og det, der ligesom kan udgøre kroppen på sådan en flue, det er det her 3 mm rør med en masse glimmer i. Og ugens tilbud, der kommer, det er netop på dem her. Normalvis så er de her 3 mm rør i cirka 20 cm længde, de koster 4 kroner stykket. Her i den her uge, vi er i, der kører jeg 5 styk til en 10'er, det vil sige 2 kroner per rør. Det er edderfløjt med billigt. Det, der er fint ved dem, det er, at man kan fixere krogen direkte op i røret, hvis man vil det. De er lettere at binde på. Lidt fleksibel, flækker ikke, når de får et lille buk. Som sagt, bruges til superfluen, og så bruger man dem også som krop til Sunray Shadow, hvis man gerne vil have sådan en lidt glimsende krop, eller glimmereffekt på kroppen, uden at det bliver for meget igen. Og en hurtig Sunray vil jeg lige binde her for jer, så I kan se hurtigt, hvordan røret varmer op, brænder op ved varme og så videre. Så følg med her, så tager vi lige en hurtig gennemgang af en simpel Sunray, bundet på de her rør, hvor der er 5 styk for en 10'er i den her uge. Følg med. Som sagt, en hurtig, simpel Sunray, så I lige kan se, hvor let det er på de her fine rør med glimmer i, og få sig en brugbar fiskeflue. Starter lige med at klippe sådan et stykke af, som man synes passer til kroppen. Brænder en lille krav herude foruden, og det er egentlig for, jeg har noget at binde op imod, når jeg skal lave hovedet og så videre. Lige kører bindetråden fast derpå. En dråbe af det tynde klare lak. Undervinge. En gang hvid hår af noget lidt stivere materiale. Sådan noget bobtail gør sig faktisk ret godt til det. Men man kan næsten bruge, hvad man vil. Vil man gerne have en lidt blødere underving, mere livlig underving, så kan man bruge noget rev af en eller anden art. Vil man ingen underving have og bare nøjes med det her plastikrør med glimmer i, og så en sort overving, så lader man selvfølgelig være med at stoppe noget i. Det samme gør sig gældende med flas. Vil man gerne have flas ind imellem de her to vinger, jamen så lægger man selvfølgelig bare det ind. Lige binder bobtailen ind, til lige om ikke vi kan få det til lige at smutte ned bag ved kanten der på røren, så er fri for at klippe en masse væk. Det lykkedes vist nogenlunde der.
sådan her, så får det lige, og det gør jeg jo mange gange på mine fluer, lige giver en dråbe af det her tynde, klare lak, jævnligt i indbindingspunkterne, for det er altså med til at give en langt stærkere flue i sidste ende. Tager vi noget af det her ged. Lige klipper et bund der. Og så kan man lige tilføje eller tilpasse det lidt i længden, så man ligesom har en vinge, der stopper, som man gerne vil have den. Hårene, der lige er samlet derude. Sådan der. Det passer vist meget godt til sådan en lidt mindre sundvæg her. Lidt mere skal der vist i. Så tager vi bare lige og smider et lille bundt ged mere op. Det er fint lige sådan at holde materialerne på og se, hvordan man synes, det virker, når det kommer på fluen. Sådan her, det passer meget godt. På samme måde ser vi lige, om ikke vi kan få det til lige at kravle med inden for kanten her, uden at skubbe det så langt bagud, at det selvfølgelig slipper i indbindingen. Det er heller ikke meningen med det. Der, det passer vist meget godt. Så har vi den hvide underving, den sorte overving, røret med glimmer i en udgave, hvor man lige kan stoppe trækronen med ind i røret, hvis man gerne vil have, kronen fikseret i fluen. Og som sagt, så kan man lægge lidt glimmer i. Man kan lægge flas ind imellem vingesektionerne. Man kan lægge sådan en gang flas på siden af, lige for at give den et lille pift. Man kan også vælge lige at stoppe sådan et par jungle cock på siden af den, lige for at give sådan en markering her foran. Prøver vi lige at gøre med dem her. Det er sådan en ekstra små, hedder den her størrelse. Det passer vist fint størrelsesmæssigt. Og der er lidt delte meninger om de her jungle cock, om de ser godt ud i kunstige eller ikke. Jeg synes egentlig, lige se, der er lige et enkelt strå af bocktail der. Det må vi fange lidt senere. Sådan der. Jeg synes egentlig, de gør det ret godt, dem her. Men selvfølgelig er de ikke som de naturlige fjer. Nå, nu strøg den ned for mig. Jeg tager lige en ny. Nej, selvfølgelig er de ikke helt som de naturlige fjer. Men jeg synes, det er et rigtig godt alternativ. Og det er klart, binder man rigtig mange fluer, så er det heller ikke til at få så mange ens fjer, uden at det ligesom stikker lidt af økonomisk på den front, hvis det var naturligt, man skulle have til flere tusind fluer. Sådan der. Så er der sat sådan en øjemarkering på herude, og så er den faktisk klar til at smide i vandet. Nap nogle laks, når en laksesæson går i gang. Havde man lavet den i hvid underving og så noget kunsthår i grøn overving, så havde man stort set superfluen, som jeg snakkede om før. Perfekt flue til at fange nogle rovfisk på kysterne rundt omkring. Og så gør man lige det, man afslutter med et par halsstik eller finis, eller hvad man er til. Og så vil jeg gøre det for at lave den så flot og pæn og holdbar i afslutningen som overhovedet muligt, så vil jeg give tynd klar lak, sort lak og klar lak igen. Så man har tre gange lakeringer. Et stykke rimelig simpel rørflue, bundet med de her glimmerrør som krop, klar til at vippe i vandet og hive nogle fisk på land. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. 5 glimmerrør,
til en tier ind på minflue.dk, hvis du mangler nogen, der finder du dem. Og ellers så vil jeg bare sige mange tak for, at du kiggede med. Ha' en rigtig, rigtig god uge, og god tur ud til vandet. Nyd det. Hej.